Hello, and welcome to the 16th of December. We are approaching ever more noisy levels of surroundings, but we will keep on chugging on. Jeg har blivet spurgt, og hængt i en anden sex. Jeg håber også, men jeg har blivet spurgt i løbet af aftenen og sige sådan lidt.